Det her med energi og en frygtelig masse andre hunde, som der er nu her. Der er 6-7 hunde ud over lille Arthur her. Og det vi skal, det er, at vi skal jo lære at styre vores impulskontrol. Det vil sige, det her med stimuli, det her med, når der er en anden hund, så handler det altså ikke om at hoppe og danse og springe og løbe rundt og lege med de andre. Og det vi skal huske, det er jo, at han er jo i træning. Så det vil sige, at han er i indlæring. Det er de andre ikke. De kan godt håndtere at lege sammen og være på en god måde, stille og roligt. Han skal lære at køre ned i gear og egentlig bare være der. Og der er det første, det er det her. Hey, vi skal ud og gå en tur. Gå en tur sammen. Han skal ignorere de andre hunde. Det vil sige, han skal ikke trække i snoren for at komme derhen og sådan nogle ting. Så lad os se, hvordan det ser ud. Så ser vi, om de forskellige drenge og piger her, de gider at gå med. Der er nogle af dem, der lige er på toilettet, men de kommer, når vi begynder at gå. Arthur, kom. Kom, dreng. Ja. Sådan der. Det handler jo om, at det er, at hvordan skal billedet se ud? Han er den eneste, der snor på. Og de andre kan I se, der går nogen her foran, to små. Og så går der, som sagt, nogle af dem derude, der er lige ude på toilettet. Og lad dem bare gøre det. Det er fint. De kommer herud igen, men han skal jo lære at ignorere det. Og egentlig bare være her og gå lige så stille og roligt med. Fordi man kunne lige så godt gå på fortovet jo. Og det er jo det, det handler om. Det er, at når vi så møder nogle andre hunde, så det er, så skal vores hund jo ikke trække hen til dem. Og derfor er jeg ved faktisk at gøre alle andre hunde mindre værdifulde. Og det er det, det handler om. Det er, at de skal ikke have den der store værdi. Han skal egentlig have set det her så mange gange, at han siger, ah, okay, så vildt er det heller ikke med en anden hund. Det er jo bare en hund, ikke? Og nu kan jeg se, der går to, fordi jeg har øjne i nakken, så jeg kan se, der går et par stykker bag ved kameraet også. Du kan se, så Arthur, han går lige frem der sådan. Så stopper jeg bare, lige så stille og roligt. Arthur, kom. Arthur, kom. Ned med hånden og inviterer ham. Kom. Ned med hånden, ned og sidde, hen på plads igen. Kom, dreng. Så går vi. Lige så stille og roligt, og så er vi der bare. Det kan godt være, at det er, at han også skal på toilettet. Det er en mulighed. Og det får han lov til, sådan der. Men han får ikke lov bare at løbe ud. Han skal egentlig bare stadigvæk være her og ignorere. Hele øvelsen går ud på, at de andre hunde har altså ikke værdi. Og han skulle rent faktisk på toilettet. Og det er jo fint. Så skal han jo have lov til det, så det venter jeg lige på. Og det der er det svære for ham, det er faktisk nemmere, hvis vi bare gik i en flok her. Og jeg bad alle sammen om at gå pænt her. Det kan de sagtens. Det vil være nemmere. Men han er længere i systemet, sådan så. Nu skal jeg lige kalde på ham, at det er, at når han er færdig med toilettet. Altså, kom. Kom plads. Og plads, det er altså bare at være her uden at trække. Ikke? Det er faktisk væsentligt sværere for ham. Og det er det for alle hunde. Det der med, at jamen, så skal den lige holde øje med den hund der. Så skal den lige holde øje med den hund. Nu har han lige med snoren der, han træder på den. Så jeg skal lige have den op. Og så skal han lige holde øje med alle hundene. Men I kan godt se, det er jo ikke det, han går og gør. Han går jo og laver tredje fase af det, jeg gerne vil have. Og det er at gå og læse avisen. Det er jo det, det handler om. Det er jo sådan, det er at være hund, når vi går en tur. At de egentlig bare kan læse avisen. Og der er han i tredje fase nu. Første fase er at kigge op på mig. Og egentlig give dem skyklapper på, så er de bare der. Ikke? Anden fase er, at du kan godt bare gå og bare være der. Og tredje fase er at tage næsen i jorden. Nu opdagede han så, nogle af dem gik ind i skoven. Så siger han, åh, det kunne da også være fedt, hvad det, I skal. Du skal ikke noget, skat. Bare fordi de skal noget over i gynger og karuseller, eller hvad det er, de skal lige. Det skal vi altså ikke. Vi har besluttet os for, at om der er snor på, vi skal egentlig bare gå pænt ordentligt her. Så det er. Undskyld. Det er der bare så god læring i, men vi bliver også nødt til at træne det. Så hvis du ikke træner det, så får du det ikke. Det er ikke rigtig vendetta. Så får vi ikke det her. Det er sådan, det er. Kan I se? Fuldstændig, han ignorerer hende og egentlig bare går forbi. Og bare skal læse avisen, ikke? Og bare være der. Og det er den her tullen, vi gerne vil have. Så går han og snuser til hende. Det er tilladt at lige snuse. Han synes, hun er rigtig spændende. Og så står han der og siger, hey, hun er der, har da været i løb. Det har hun, men det er hun ikke mere. Så sender jeg hende afsted. Vendetta, kom. Kom afsted. Sådan. Sådan så det er, at han, i stedet for at korrigere ham, så siger jeg til hende, at hun skal gå væk. Så nu har du fået nok af det. Det er rigeligt. Nu ved du, hvem hun er. Men på en høflig måde, og det er der, jeg vil hen, det er, at det hele skal egentlig foregå på en høflig måde. Og i stedet for at gå ned og lave alt muligt hernede i skoven nu,
skal se, jeg stopper lige. Han går frem. Det gør han selvfølgelig, fordi at Ibi går frem. Jeg stopper bare lige er her. Ikke noget andet. Får ham ned i, at jeg sætter mig ned på hook. Så kommer hende her hen, så kommer han også hen, fordi hun dufter dejligt. Og så går vi egentlig bare den anden vej. Fordi for hunden er det jo ligegyldigt, hvor vi går hen. Bare at vi er ude og lige at være. Ikke? Man kan se, at Rufus tager det. Ro på. Der er ikke noget. Det var ikke stort. Det tog måske 5 sekunder lige når at snuse til ham. Og sådan er det. Og nu er der kun 2 hunde tilbage. Resten er i skoven. Er det tilladt? Ja, det er min egen skov, så det må jeg gerne. Så det er der ikke noget i. Arthur, kom dreng. Arthur. Hov. Ja, hvor er de henne? Arthur, kom. Sådan der. Skal vi bare have ham med tilbage igen. Lige så stille og roligt. Det er sådan her, man træner det. Det er sådan her, man egentlig bare går lige så stille og roligt og bare er der. Og får en hund, der ikke trækker, når der er en anden hund. Nu får han så hende, og det synes han jo er rigtig spændende. Jeg går bare lige imellem, ligesom for at fortælle. Det skal vi ikke, skat. Du har også tabt dig i mellemtiden, når du har været her, hva'? Du har fået muskler. Det er dejligt. Kom, skat. Og så skal jeg lige sige, han havde rent faktisk nogle issues også med, at han begyndte at bide i tæpper og bide i alt muligt, du ved, bordben. Men vi har fundet ud af, at det var foder. Og det er ikke fordi, det foder, han fik, var dårligt foder. Altså fra firmaet. Det passede bare ikke til ham. Og det betød, at det var, at han skulle rent faktisk ud på toilettet 3 gange om dagen. Og der lavede han mellem 2 og 3 lorte hver gang. Og det ved vi jo alle sammen godt, det er jo alt for mange. Kom, dreng. Det er jo alt for mange lorte. Så prøv at forestille dig, at han har skulle være på toilettet i løbet af dagen. Og så ikke kunne komme ud og gøre det. Så er det, de begynder at lave nogle andre ting, simpelthen for at ignorere, at de skal på toilettet. Så begynder de at bide bordben, eller tæpper, eller nogle andre ting, som er, fordi de er frustreret. Nu har vi skiftet foder på ham. Nu prutter han, ja, 2 gange om dagen. 1 prut hver gang, ikke? Så det er det. Jeg kan se, han kigger lige på de der 2 hunde, der så løb derind, og var, men han skal... Det er jo tæller, der kigger efter dem. Det er jo ikke, det vil vi andre også gerne. Vi vil gerne se, hvordan verden den foregår. Men du skal egentlig bare blive hos mig. Altså, at blive hos mig, det er inden for de her 1,5-2 meter. Kommer der en dumpende dernede bagefter? Eller 2? Eller 3? Fordi de fandt ud af, nå, vi er skrevet. Og vi har altså ikke kaldt på dem. Det er bare... Hvis du gerne vil bo hos os, og du gerne vil være sammen med os, jamen så er det jo fedt, at det er, at du kommer hjem igen. Det er godt, dreng. Sådan der. Det er godt, skat. Sådan der. Han lugter lige til ham, siger, og det er det. Og Arthur gik først væk. Fint. Ligesom, nå, det er bare en anden hanhund. Herregud. Og så kommer Dupont dernede, ikke? Rendende efter, ikke? Arthur, kom. Så det, jeg gerne vil opnå, det er, at vi egentlig bare går den her tur. Og læringen er bare at være her, have ro på, og hunden, altså andre hunde, skal ikke have den der vanvittig store værdi. Og det vil sige, så er vi nødt til at give ham meget af det, hvis det ikke skal have en værdi. Hvis du kom i Tivoli hver dag, så var det ikke lige spændende hver dag, vel? Men kommer du 1 eller 2 gange om året, så er det super spændende. Og når din hund så møder en anden hund på gåturen, godt nok hver dag, og aldrig må komme derhen og egentlig trækker og alt muligt andet, så står du bare med lorten hver dag. Men hvis vi gør det her, og du går ud og finder nogen at gå sammen med, og hvis du er inde i vores VIP Academy, går ud og træner sammen med nogle af de andre, eller ikke vores gæstebog, hvor der er rigtig mange tusind derinde, at dem kan du gå ud og træne med. Og det her, det er altså også en træning. Det er ikke noget, vi laver på drive-in, men det her, det er jo det videre end en drive-in, end alle de her 6 øvelser. Det er, han kan jo godt de 6 øvelser. Ja, hun er rigtig spændende, hende der, ikke? Han kan jo godt de 6 øvelser. Men det her, det er jo det videre forløb i at få en hund, som egentlig kan hvile i sig selv, og får så meget know-how og så meget brystkasse, at han egentlig bare kan sige, jamen prøv at høre, det her, det er sgu egentlig meget fedt at være hund sådan her. Og jeg tror på... Kom, skal. Ja, godt. Og jeg tror simpelthen på... at de fleste mennesker i verden godt vil have en hund, der egentlig bare socialiserer på den her måde, egentlig bare er der, men de skal lære at gøre det med ro på. Og det kan de fleste hunde ikke som udgangspunkt. Ja,
Så det er noget, man skal træne. Så det er det, vi gør sammen med Arturen her. Så god fornøjelse til jer andre. Nu får han fedt for at have gjort alt det, jeg gør. Så kan han faktisk få lov at snuse til den. Siger han, det vil jeg gerne. Men jeg træder på snoren og siger, jamen, den er ikke længere, end den er her. Så. Men det er så lige ned, skal jeg, ikke? Den er ikke længere, end den er her. Og så tillader de at sige, jamen, det er okay, du kan bare snuse til mig. Så får han egentlig belønningen for det, som vi har gået og gjort. Og siger, det er også fedt nok. Det kan sgu betale sig egentlig bare at følge ham der tossen på to ben. Ikke? Så siger Honey, nu bliver du... Nu gør du det for længe. Og så siger hun lige, og siger til ham, det kan du godt stoppe med. Så god fornøjelse til jer andre. Så vil jeg gå tilbage igen, og så vi snakkes ved. Hej, dreng.